har jeg siddet ude nogle timer her. Det er den 16. maj. Vi har været vækkeurt. Det ringede klokken 3:30 i morges. Jeg skulle mødes herude klokken 4:30 med mine jagtkammerater. Jeg var hernede lige lidt efter solen stod op. Vi gik fra bilen, vi holder 200 meter derop. Gik i sprøjtesporet hernede, Indie og jeg. Cirka et kvarter efter, der kommer der to råer gående, faktisk i samme sprøjtespor, vi har gået i. Men efter det, så har vi ikke set noget som helst dernede. Indie! Her! Han er helt ivrig nu for... Han har siddet her længe under stiget og ventet tålmodigt. Nå, men det blev ikke til noget her den første morgen, men det gode ved det er, at nu er der 2 måneder med bukkejagt foran. Så chancen er der jo hver gang man kommer ud.
der, den er sgu glad for, fordi at... Ej, det er lang tid siden, jeg har haft det sådan, at jeg kan simpelthen mærke adrenalin i hele kroppen lige nu. Jeg kan sætte og se, at bogen den ligger derinde, så nu går vi hen og henter den. Sikre lige riflen igen her. Nu har jeg en ny patron i kammeret, bare for en sikkerheds skyld. Skru lige forstørrelsen helt ned på en her på riflen. Nu behøver jeg så sikkert viske mere. Nu har jeg skruet den helt ned på en her. Og så går jeg hen til bukken. Skud den nu. Hvad tabskud, den ligger helt stille. Den lå og sparkede i 10 sekunder. Og ligger fuldstændig stille nu, så jeg tror ikke, der er noget som helst at være i tvivl om den, for en sikkerheds skyld. Og den her dag startede bare dårligt. Jeg havde glemt SD-kortet i mit ene kamera. Opdagede jeg, da jeg skulle filme lidt, da jeg gik ind i skoven her. Lige da jeg kom på plads herinde, allerede lidt i 6, der begynder det bare at larme af maskineri. Jeg ved ikke, hvad det er, der kører uden for skoven her. Det er en forfærdelig larm. Jeg tænkte, nu bliver jeg bare sættende lidt, og indtil jeg gider være her længere. Og så pludselig så står bukken der alligevel. Super. Lad os komme hen og se på den. En meget ung buk. Der er lige et dyr mere. Lige der. Opsats hernede, men til gengæld meget mindre sprosser på. Den står fuldstændig samme sted, hvor den der lige har været.